Hej så derude, mit navn er David, og velkommen til Level Web TV. Det her er et nyt koncept, vi er begyndt at arbejde med, og det betyder, at vi fremadrettet vil lave interviews, vi vil lave reviews, vi vil kigge på tidens trends, vi vil lave how-to guides og meget mere. Så I er velkommen til at følge vores YouTube-kanal, så I hele tiden kan holde opdateret med, hvad der bliver uploadet af videoer i den kommende periode. Det vi skal kigge på i dag er de her to caps fra No Days Off Paris. Vi er super glade for at få dem ind i vores shop, og vi synes, de er rigtig spændende og meget unikke. Og hvorfor de er det skal vi nok komme ind på nærmere. Jeg vil lave en lille review og gå igennem, hvordan kappen er bygget op. Som I kan se her på fronten, så er der NDO broderet med store blokbogstaver. Brimmen under neden er mørkegrøn, og på siden har vi et NDO-logo. Og så til det mest spændende ved den her cap, nemlig bagsiden. For udover der er broderet No Days Off Paris bagpå, så finder vi den her strap, som er guldbelagt med 18 karat. Og låsemekanismen på den her fungerer lidt ligesom et armbåndsur. Det vil sige, du åbner den op ved at flippe den her op, og så kan du dele den i to. Ydermere kan du selvfølgelig også justere kappen, alt afhængig efter hvor stor dit hoved er, ved at løsne den her og trække den frem eller tilbage. Vi synes det er en super fed feature, og jeg har ikke set noget lignende før på cap-markedet, og det er med til at gøre den her cap helt unik. Pasformen er også rigtig god, som I kan se har jeg selv en cap, og jeg er rigtig glad for den. Den irriterer ikke nogen steder, den har et rigtig godt fit, den er ikke for høj, og specielt her foran er den rigtig behagelig at have på og sidder rigtig godt på panden, specielt når man vender den bagvendt, som jeg gør her. De fås i de her to modeller, en med som sagt blokbogstaverne og en med skråtskrift foran, og begge to fås også enten med guld eller med sølvstrap bagpå. Den med guld koster 6,99, den med sølv koster 5,99. Alt i alt synes jeg, at den her cap sparker røv og giver alle de andre caps baghjul, både ved at være limited, eksklusiv og anderledes med den unikke feature her bagpå. Vi vil meget gerne høre jeres mening om vores nye koncept og vores idé med at lave YouTube-videoer. Vi vil desuden også gerne høre, hvad I synes om capsen her, så I er velkommen til at kommentere i kommentarsektionen nedenunder og til gengive jeres mening om det hele. Det var alt herfra. Kan I have det godt derude?